Bismillahirrahmanirrahim. I Allahs navn, den mest nådige, den barmhjertige. Abasa wa tawalla. Profeten rynkede panden og vendte sig bort. An ja'ahu al-a'ma. Fordi den blinde kom hen til ham. Wa ma yudrika la'allahu yazakka. Hvad ved du? Måske ville han rense sig for synd. Aw yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Eller lade sig påminde, så han ville få gavn af påmindelsen. Amma man istaghna. Men den, som anser sig selv for ikke at have noget behov, فأنت له تصدى. ham er du opmærksom på. وما عليك ألا يزكى. Skønt det ikke er dit ansvar, om han ikke vil være ren for synd. وأما من جاءك يسعى. Men han, som kom til dig stræbende efter at få sandheden at vide, وهو يخشى. og frygten af Allah, فأنت عنه تلهى. ham overser du. كلا إنها تذكرة. Nej, sandelig, den sura er en påmindelse. فمن شاء ذكره. Om nogen vil, skal han huske den. في صحف مكرمة. Den er i ærværdige blade, hvis original er مرفوعة مطهرة. ophøjet og rene. بأيدي سفرة. I hænderne på skrivere blandt englene. كرام بررة. Ærede og anstændige. قتل الإنسان ما أكفره. Ved over mennesket, hvor utaknemmeligt benægtende det er. من أي شيء خلقه. Fra hvilken ting skabte han det? من نطفة خلقه فقدره. Af en dråbe sæd skabte han det og gav det den rette proportion. ثم السبيل يسره. Og så gjorde han vejen let for det. ثم أماته فأقبره. Og så vil han ganske givet lade det dø i rette tid og bestemme en grav for det. ثم إذا شاء أنشره. Og når han så vil han lade det genopstå fra de døde. كلا لما يقض ما أمره. Nej, men mennesket har endnu ikke udført, hvad han har pålagt det. فلينظر الإنسان إلى طعامه. Lad da mennesket betragte sin føde. أنا صببنا الماء صبا. Vi sendte vandet ned i stridestrømme, ثم شققنا الأرض شقا. og så splittede vi jorden i spalter. فأنبتنا فيها حبا. Og derefter lod vi korn fremvokse deri, وعنبا وقضبا. og druer og grønne urter, وزيتونا ونخلا. og oliven og palmer, وحدائق غلبا. og frodigt tilvoksede haver, وفاكهة وأبا. samt frugter og foder, متاعا لكم ولأنعامكم. Dette gjorde vi til nytte for jer og jeres kvæg. فإذا جاءت الصاخة. Når så As-Sakha indfinder sig, يوم يفر المرء من أخيه. på den dag, hvor man flygter fra sin bror, وأمه وأبيه. og fra sin mor og sin far, وصاحبته وبنيه. og fra sin ægtefælle og sine børn. لكل امرئ
منهم يومئذ شأن يغنيه. På den dag vil enhver af dem have nok at gøre med sin egen sag, og derfor være ligeglad med andre. وجوه يومئذ مسفرة. Nogle ansigter vil stråle på den dag. ضاحكة مستبشرة. Smilende, jublende, glade. ووجوه يومئذ عليها غبرة. Andre ansigter vil den dag være dækket af støv. ترهقها قترة. Mørke vil dække dem. أولئك هم الكفرة الفجرة. Det er de vantro, de skamløse.